Men alle, der bevæger sig omkring E45, ved jo godt, at der er perioder, hvor der er problemer, og hvor vi har trængsel. Og der er ingen tvivl om, at for mange mennesker, så er der nogle køproblemer, som vi også er nødt til at få gjort noget ved. Og der er mange ting i spil i øjeblikket. Dels en udvidelse af E45, der er diskussion om en hærvejsmotorvej, og der er også diskussion om en Kattegat-forbindelse. Jeg tror, det er vigtigt, at vi, når vi træffer beslutningen, hvad vi skal gøre, og i hvilken rækkefølge det skal gøres, at vi da sikrer, at der er så stor viden som overhovedet muligt. Og det er sådan, at i foråret 2013, der får vi det, vi kalder nye strategiske analyser, altså analyser, som meget mere præcis kan fortælle politikere og alle andre, der er interesseret, hvis vi gør det ene, hvilken konsekvenser har det så frem for det andet. Så når vi kommer frem til foråret 2013, så har vi meget mere præcis informationer om, hvad det vil betyde, hvis vi vælger at gøre det ene frem for det andet. Men at der skal ses på E45, det er der ingen tvivl om. Men der er heller ingen tvivl om, at lige nu, så er der også nogle svære økonomiske udfordringer i forhold til det. Men E45 skal have en prioritet.